Hej alle sammen og velkommen til Gør det selv idéer. I dag vil jeg så vise jer det her meget flotte mønster. Det er lavet med halvstangsmasker og fastmasker. Det er et meget enkelt mønster med nogle meget flotte variationer. Du kan se, det er lidt anderledes mønster, det ser lidt anderledes ud, men det er meget, meget nemt at lave. Det er altså et helt perfekt mønster til et halstørklæde eller et sjal. Nu skal jeg nok vise jer, hvad jeg brugte og hvordan jeg lavede det. Jeg brugte en størrelse 6 hæklenål. Her har vi så det garn, jeg vil bruge i dag. Jeg købte det på Teddy, det så du måske i en anden video, jeg har her på kanalen. Det er altså 150 gram 150 meter, og det kostede 5 euro. Og det er egnet til 5,5 strikkepind eller hæklenål. Men som sagt bruger jeg min størrelse 6 hæklenål. Jeg kan bare virkelig godt lide at bruge den her størrelse hæklenål. Og den her størrelse hæklenål testede jeg faktisk i den video, jeg nævnte før. Og det her garn, det er 100% polyakryl. Og her har vi så begyndelsen af garntråden. Og vi starter nu med nogle luftmasker. Og vi starter altså med et ulige antal. Altså for selve mønstret skal vi have et lige antal luftmasker. Men vi har også brug for 3 ekstra, og de 3 er jo for højden. Så det er altså på den måde, vi får de ulige antal. Så vi laver altså 15 luftmasker i alt. Altså 12 luftmasker plus de 3 for højden. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 og så 15. Det er altså vores base her, vores første række. Så springer vi de første 3 masker over og går ind i den 4. fra selve hæklenålen. Ups, jeg lavede lige en lille fejl her. Nå, men vi går som sagt altså ind i den 4. maske fra hæklenålen, og der laver vi så en fast maske. Det er en lille smule mindre, end jeg havde troet, det ville være. Nå, men det er altså bare en fast maske, og så en halvstangsmaske, så en fast maske, og så en halvstangsmaske. Jeg skal lige finde det sted, hvor hæklenålen skal igennem. Sådan. Og så en fast maske til. Du skifter altså mellem halvstangsmasker og fastmasker, og her kan du se, hvordan det ser ud. Jeg synes, det ser ekstra godt ud med det her slags garn, og du kan se det her slags vandrette mønster, når du laver noget med halvstangsmasker. Og nu går vi så ind igennem lige her, og der laver vi så en halvstangsmaske, og så en fastmaske, og en halvstangsmaske, og en fastmaske. Du kan se, vi bytter altså bare rundt på de her 2 forskellige masker. Altså vi fortsætter bare på den her måde i resten af den her række. Og en fastmaske. Og her for enden, der ender vi det med en halvstangsmaske. Og her kan du så se, hvordan det kommer til at se ud. Det her, det er altså den første række. Det er altså lavet med 15 luftmasker. Altså et ulige antal. Og så sprang vi jo de første 3 over, fordi de bare var lavet for højden. Og så skifter vi ellers bare imellem, mellem fastmasker og halvstangsmasker. Og vi starter altid med en fastmaske. Og her starter vi igen med en luftmaske, og så vender vi det om. Og nu går vi så baglæns, altså bare den anden vej. Nu går vi så ind i den maske fra forrige række, som var en halvstangsmaske. Der går vi ind og laver en fastmaske. Og så fortsætter vi så med halvstangsmaske, og så en fastmaske, og så en halvstangsmaske. Du kan se, at vi bytter bare rundt på de her 2 forskellige slags masker, altså præcis som vi gjorde i den forrige række. Og sådan fortsætter vi så også i de andre rækker. Der fortsætter vi altså bare med fastmasker og halvstangsmasker. Og nedenunder den maske, du så går ind igennem, burde så være den anden slags maske, altså ikke den, som du laver nu. Altså for eksempel, hvis du har en halvstangsmaske nedenunder, skal du så lave en fastmaske ovenpå. Og her laver vi så en fastmaske, og så en halvstangsmaske, og så en fastmaske.
og her laver vi så en halvstangsmaske. Og så er denne række så færdig. Og her for enden, hvor du kan se vores allerførste maske, der går vi så ind igennem og laver en fastmaske. Og nu er vi så færdige med den her række. Og så kan vi godt gå i gang med den tredje række. Og her starter vi så med to luftmasker, og det er altså i stedet for at lave en halvstangsmaske. Og så starter vi så med en fastmaske. Og her er vi så gået ind i masken fra den forrige række, og det var jo en halvstangsmaske. Her går jeg så igennem og laver en fastmaske, og så en halvstangsmaske, og en fastmaske til, og en halvstangsmaske. Jeg skal lige have fat i noget mere garn. Og så fortsætter jeg ellers bare på samme måde som før. Og en halvstangsmaske. Og en fastmaske. Du kan altid kigge på masken i forrige række for at se, hvilken maske du nu skal lave. Det er jo altid den omvendte. Hvis du kan se en vandret streg lige her, så er det jo en fastmaske, du skal lave. Og hvis den ikke er der, skal du jo lave en halvstangsmaske. Det er jo meget godt trick, hvis du ikke er sikker på, hvad du nu skal lave. Og den her række ender med en halvstangsmaske. Du skal altså bare bytte rundt på maskerne, og du starter altid med en fastmaske. Og hver anden række ender vi med en halvstangsmaske. Og de andre starter med en luftmaske og ender med en halvstangsmaske. Her laver vi en luftmaske, altså for højden. Og så vender vi det om og går så baglæns igen og starter med en fastmaske. Og denne række ender vi med en fastmaske. Og i den næste række vil vi starte med to luftmasker, og det er jo i stedet for at lave en halvstangsmaske. Nå, men jeg hækler lidt videre, og så vender jeg så snarest tilbage. Hej, så er jeg her igen. Og nu kan du virkelig se det flotte mønster. Du kan se, at jeg hæklede ret meget, og nu er jeg lige blevet færdig med en halvstangsmaske. Og så tager vi lige to luftmasker. Det vil altså sige, hvis du afslutter din række med en halvstangsmaske, så starter du så den næste række med to luftmasker. Altså inden du vender det om. Og så starter vi så med en fastmaske. Og hvis den sidste maske, du lavede, var en fastmaske, så laver du kun en luftmaske for at starte den her nye række. Nå, men vi fortsætter. Og vi fortsætter bare med samme mønster som før. Jeg synes, projektet bliver virkelig flot. Men jeg fortsætter lidt endnu, fordi jeg har stadig noget garn til års. Men tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide den her video. Brug endelig kommentarsessionen til at fortælle mig, hvad I synes om det. Og også, hvis I har nogle gode tips, giv os endelig en thumbs up og tryk på subscribe-knappen, hvis I gerne vil abonnere. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!